Hej, jeg hedder Tine Mejbom, jeg er koordinator for Majbørnene. Og jeg hedder Christian Toft, og jeg er kommunikationspædagog her på SFO'en. Vi laver 2 videoer. Den ene er til jeres børn med børneinformationer, hvor vi fortæller, hvad for nogle voksne, der skal være i gruppen og viser huset. Og den anden er til jer med alle de praktiske vokseninformationer. Vores SFO ligger på Hasselvej 74B, og det er den indgang, I skal bruge, når I kommer og når I henter om eftermiddagen. Herover der er der nogle parkeringspladser. Dem vil vi gerne bede om, som lidt praktisk information, at tænke på som personaleparkeringspladser. Det er simpelthen for at undgå de farlige situationer, der opstår, når I bakker ind og ud i løbet af afleveringer og hentninger i løbet af dagen. Til gengæld så vil vi bede om at nyde det forhåbentlig rigtig gode vejr og gå eller cykle herover så vidt muligt, og så kan man parkere sin cykel her, uden for den røde streg. Det her det er indgang, I skal bruge, når I skal i SFO. Og hvis I kommer med, så er der den røde streg, som er den første røde streg, som skal vise børnene, at her må man ikke gå over uden voksne. Den er her. Og det her hus, det er Hasselhuset, hvor alle børnene jo skal afleveres om morgenen. 1. maj, så har vi 3 forskellige steder, som I skal aflevere jeres børn ved, og dem vil jeg vise nu. Prøv at komme med. Gul gruppe skal afleveres her ved Pyramiden. Det er huset her bag mig, og så har vi vores bålplads. Næste sted er herovre foran Hasselhuset. Her ved flagstangen vil der stå et bord, og der skal blå gruppe mødes. Sidste sted er herovre foran baghuset. Det er baghuset, og her vil der også være et bord, og der skal rød gruppe mødes den 1. maj om morgenen. Det her det er Hasselhuset, og her samler vi alle børnene i majperioden. Vi har 2 døre, men den her vil vi ikke have, I bruger, når I henter og afleverer. Til gengæld har vi den anden, som er herover. I den her dør skal I aflevere jeres børn allerede fra dag 2. Der vil stå 1-2 voksne tage imod jer. Vi siger farvel til jer, god dag, og så går vi voksne ind med jeres barn, får dem installeret i garderoben og får startet en god dag nede i SFO'en. Prøv at komme ind og kigge i garderoben. Her får alle børnene fra de 3 grupper en garderobeplads. Vi ses 1. maj.